Hjælpen til Etiopien fordeles til dem, der trænger mest til den, og det er fire danske sygeplejersker med til at sørge for. Benedikte Jølund fra Aarhus er en af dem. Hun har over 3 års erfaring i Etiopien. Hanne Kok Olsen fra Odense kom til Etiopien for godt en måned siden. Hun er ligesom de øvrige danske sygeplejersker udsendt af Folkekirkens Nødhjælp. Ruth Gjerding fra København har egentlig et job på Rigshospitalet, men også hun sagde ja, da Folkekirkens Nødhjælp søgte hjælp til Etiopien. Og Ruth Gjerding har erfaringen. Hun har arbejdet i borgerkrigens Beirut. Bodil Sørensen fra Skive har taget 6 måneders orlov fra Skive sygehus for at kunne hjælpe i Etiopien. Sammen med de 3 andre arbejder hun i lejren Senbete i det tørkeramte område. Solen står op ved 6-tiden, og kort efter starter sygeplejerskernes dag. Dette er en lørdag, en hverdag som alle andre. Foreløbig har pigerne forpligtet sig til at arbejde i Senbete-lejren i 6 måneder. De har indrettet sig i deres egen lille teltlejr. Denne morgen står den på havregrød. Der skal noget til for at klare den lange dag helt til solnedgang, når arbejdet slutter. Det er et par kilometer til lejren, hvor flere tusinde venter på, at dagens første maduddeling skal begynde ved 8:30. Det er de danske sygeplejersker, der leder arbejdet i Senbete-lejren, assisteret af etiopiske hjælpere. Folkekirkens Nødhjælp har endnu 3 sygeplejersker i Etiopien, og i nær fremtid sendes yderligere 15 afsted til de hungerramte områder. Og har man set Senbete-lejren, er man ikke i tvivl om, at hjælpen er tiltrængt. Madlavningen er i fuld gang. Grøden består af en blanding af hvedemel, sojamel og lidt sukker. Det er en velsmagende og sødlig ret, der hedder fafa. Imens er Bodil i gang med sit arbejde. Det består af at veje og måle nyankomne børn. Et kryds på armen betyder, at barnet er så undervægtigt, at det skal have fafa og mælk 2 gange om dagen. Bodil, hvor meget vejede den lille dreng? Han vejer 11 kilo, og han er 109 cm høj. Og han vurderes til at være 5 år, cirka. Og det vil sige, at så bliver hans normal, hans procent af lavningsvægt i forhold til normalen, bliver kun på 64%. 64, og hvad betyder det så? Det betyder, at han er meget undervægtig, og det betyder, at han kommer i vores program og får mad 2 gange om dagen. Fafa og mælk 2 gange om dagen. Og hvor længe får han det? Det får han ind til, at hans lavningsvægt er over 80%. Hvad? Over 80%. Det er stadigvæk temmelig undernæret, er det ikke? Jo, men her i landet er omkring 80%, det er normalt for børn. Fordi de er meget små og meget spinkle bygget, plus at det er vant til at køre med for lidt mad altid. Så derfor bliver de faktisk en form for undernæring altid. Vi prøver at låne dig, Liske. It's underweight. Du har en lille bagdel, lille ven. Du får lige kryds på armen, så kan du lige få mad hver dag. Is he eating or only drinking milk from the mother? Yes.
Maa harmo bichada oda mo midanya tija. Yes. So ask her to give one spoonful of fafa for the child and one for herself and one for the child and one for herself, because then she will have a little milk for the child also. Altså hvis man tager dem alle sammen sammen, så mister man nok lidt mod på, at det nytter. Men ja, så kommer de til kontrolvejen 14 dage efter, og så ser man 2-3 stykker, der sådan har taget rigtig meget på, et kilo eller to, eller bare det, at nogen begynder at smile til en, når man deler en portion farfar ud. Og, altså, så det giver lidt ekstra lyst til at fortsætte, men det er, altså som det ser ud nu, noget en håbløs opgave. De første lukkes ind. Maduddelingen varer hele dagen. Alle skal have mad 2 gange. Og der er mere end 2.500 måneder at mætte. Vandhaner er sjældne i Etiopien, også i Senbete-lejren. Vandet skal blandes op med skummet mælkspulver og lidt smør og olie. Det er dejligt på den måde, at man synes, at man gør noget meningsfyldt. Altså at man ligesom, selvom man ikke kan rette op på alt det, der er, så kan man alligevel der gør noget, for at nogen i hvert fald vil kunne klare sig. Men det er da også træls. Altså indimellem er det da også svært, for eksempel i går, når der, altså de har det meget dårligt, og der er ingen muligheder for at få mad her. Og så begynder de at få mæslinger, og det er jo skrækkeligt. Ikke også fordi det kommer der til at ryge mange på. Fordi de er dårlige i forvejen, og når de så får mæslinger, så i løbet af 0,5, så får de lungebetændelse og mellemørebetændelse, og det løber i øjnene, og de har ikke kræfter til at stå imod så meget. Så er det træls. Jeg synes, at det er umagen værd. Det synes jeg. Altså, jeg er da også kommet til at kunne lide det, fordi det er en udfordring at kunne få det til at fungere, og kunne se, at der virkelig er nogen, som... Altså, vi står jo midt i mange af de tror måske ikke, at maden kommer ud til de mennesker, som det er. Vi står her og giver det ud, og vi ser, at der er nogen, som får det bedre af det. Jeg synes ikke, at det... Jeg synes bestemt, at det er det værd. Det synes jeg. Mange har sultet så længe, at de simpelthen ikke kan tåle normal mad. Og der er også dem, der selvom de ser nogenlunde velnærede ud, alligevel er så syge, at heller ikke de kan tåle maden. Hanne giver denne mor og hendes børn kiks i stedet. Det kan maven lettere tåle. Mændene holdes uden for bespisningen. Alligevel er det lykkedes en mand at liste sig hen til maduddelingen. Han er naturligvis lige så sulten som alle de andre, og han rækker sin tynde hånd frem. Ruth er i færd med at kontrollere, om de børn, der har fået mad et stykke tid, har taget så mad på, at de kan udskrives og gøre plads for de næste hårdt trængende. Denne lille fyr har taget på. Spørgsmålet er nu, hvor meget og om det er nok. Du så, at du klippede nogle armbånd af et barn før. Hvorfor det? Fordi barnet er faktisk 90% af, hvad den burde være, eller normalvægten. Og vi indskriver dem, når de 80% af normalvægten. Så når de er over 85, har vi besluttet, at så udskriver vi dem. Og hvad sker der så med dem? Ja, så får de, altså, så har de det her majs, vi giver dem. Og RRC, som den her organisation her i landet, der giver majs, eller korn, de giver 15 kilo
Altså de giver også noget korn, og så supplerer vi det med majs. Så de burde kunne klare sig med det.